Og se hvor fucking mange gange du døde. 25 gange! What the fuck? Fordi du er så dårlig. Hvad sagde du Jakob for? Hvor er han? Yum! Han er en badunga! Ej, hallo, hvis jeg har dræbt jer begge to med et magasin, ikke også? Så er der fandme noget galt. Han er gået ind på badeværelset. Stak dørlassi! Han er der! Ja! Du kan fandme ikke prøve at stikke mig ned, dit svin, mand. Så hende han prøver bare at stikke mig ned, mens vi begge to skal reload. Ah! Hvorfor fuck, jeg sad fast i døren. Jeg har 1% liv tilbage. Ja, det kunne jeg. Hvad fanden? Jeg var ved... Du må ikke falde ned. Ja, men du vil gerne dø. Du må ikke falde ned, men du vil gerne dø. Hende Oh shit! Hende er definitionen af nu. Ja. Hvis man søger... Selve... Hvis man søger noob op i ordbogen, så kommer hende og hans familie op. Så kommer der billeder op af hende. Ja. Det er en stærk. Ah shit, det så jeg begge to. Teabag ham! Okay. Men du skal jo ikke gå derind sammen med mig. Jeg vidste godt, at I begge to ikke gik derind, fordi jeg så, at du gik ud på badeværelset, og så jeg så hende, han gik over i omklædningsrummet. Altså hvis det faktisk havde sket, så hende, han har skrevet som en lille pige, fordi hende, han sutter røv til skuespil. Så der skal ikke noget, hvis jeg går igennem døren her. Jeg ved, han kommer bagfra. Så må du væge om igen. Det kommer ikke til at ske. De lille fede fe! Ah! He's hiding inside! La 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 la. Okay, nu ved jeg, hvor jeg er. Hvad skyder du for? Hiding in the garderobe. In the garderobe! Jeg har dørt til fucking procent liv tilbage. Jeg blev den forskrækket. Hvad fuck har du gang i hende? Jeg skød dig ikke i 5 sekunder. Og du står bare og kigger på. For helvede hen. Du står fucking og holder øje. Du står og holder øje med fucking døren, mand. Han kan sige bare ikke en skid. Jeg kommer. Nej! For satan, mand! Åh! Du glæder dig ikke til det. dig hende. Nu er du kommet. Jeg hørte bare hende sige au. Are you sure about that? Hvad? Nej, jeg hørte bare hende, han bare sagde au, så tænkte jeg, så hopper I ud. Så hoppede I sikkert ud af vinduet. Fuck, du er dum! Du går ind foran mig hele tiden! Det er altid dig, der dør i vinderkædet. Og du er død 17 gange. Åh her.